Skal du ikke snart til at have nogen på, hvad, frøken Eva? Kirsebær. Jeg. Nu har du 3 på. Jeg. En hest. Jeg. Jeg. En bil. Jeg. En kylling. Jeg. Jamen Eva, du har ingen på endnu. En elefant. Jeg. En flamingo. Jeg. Nu har du 2 på. En tiger. Jeg. Er der en, der har en tiger? Jeg. Er der en, der har en vandmelon? Jeg. Er der en, der har nogle fisk? Jeg. Ja. Hvad med en gris? Jeg. Hvad med en bil? Jeg. Ærter. Jeg. Nu mangler du 2, Hedvig. En båd. Jeg. Jeg. Er der nogen, der har en båd? Jeg. Nej. En snurretop. Jeg. En kamel. En kylling. Et bat.